Her er fem personer. De hævder alle sammen at være rappere, men kun én af dem snakker sandt. Hver runde kommer vi til at stemme en person ud, og hvis vi gætter rigtigt, vinder vi. Omvendt, hvis vi gætter forkert, vinder bedrageren. I dag tænker jeg lidt anderledes. Vi sidder ved det samme bord, men vi har selvfølgelig en gæst med i dag. Oliver Casey. Absolut fornøjelse. Mit navn er Oliver Casey. Jeg går under kunstnernavnet Casey, og jeg er en musiker. Det kan godt være, at der måske mange, der sådan tænker, åh, det er Casey, men du ved, jeg tænker bare, det er min bror Olli. Kan du følge mig? Nej, det er altid det der bla bla bla, jeg kender Olli. Hvem fanden er Olli? Altså, kalder du bare Casey? Du er ikke venner med Casey. Lad os byde deltagerne velkommen. Der ville være en, der ville være nemmere. Og sige, kunne være rapper, ikke? Ja. Hvem tænker du på? Tænker på vores bror, I er ude til venstre. You're doing too much. Nej, bare... Nej, nej, det er bare fordi, du var solbriller, ja. Udfarve. Jeg vil sige, den primære grund til, at jeg er kommet i den her video, er fordi, at jeg har været med på Sønder stream et par gange, og er træt af at høre Sønder snakke omkring, at han ved noget om rap. Første runde, dreng. Jeg tænker, at vi starter lige hernede, og så kører vi bare op. Mit navn er AJ from Do. Jeg kommer fra Odense, Voldsmose. Startede med at rap som 16-årig. Jeg er 23 dag. Vi startede som en gruppe, men det er jeg ikke længere. Okay, så havde det en gruppe? Det kan jeg ikke huske. Jamen, det er ikke en del af det. Jamen, ikke en del af det. Også mange år siden. Jeg hedder Storm, jeg er 17, og jeg begyndte at rap for halvanden år siden. Hvad for noget slags rap laver du? Sådan lidt poetisk. Poetisk? Mit navn er Runny Money. Runny Money! Jeg hedder Rune. Jeg begyndte at rap, fordi jeg så XXL 2016 Freshman Cypher. Okay. Og tænkte, det kan jeg også, det der. Okay. Kunne jeg ikke i starten, men man har lært lidt. Ja, XXL. Ja. Knowledge. Jeg hedder Mark. Kunstnernavn Simoni, mit efternavn. Jeg begyndte at rap. Jeg fandt interesse i at producere musik selv. Så jeg lavede beats, og så rapper jeg selv, udgivet noget. Kom i et pladeselskab. Hvad for et musikprogram producerede du i? Logic. Okay. Okay. Det er et musikprogram. Det er et musikprogram. Det er et musikprogram. Ja. Det bliver konfederet. Sidst. Han går under rappen, han har noget ved Joe. Ikke lige noget. Ikke lige noget. Ikke lige noget. Ikke lige noget. Kan vi ikke lige tage et moment her og værdsætte, at vi har fået en af Danmarks største rappere med på den her video kun for jer. Smid nu et sub, helt ærligt. Come on. Ja. Jeg føler også lidt ud fra deres historie, at vi måske gør det alle sammen. Ja, det er en god historie. Jeg sagde faktisk virkelig godt lige nu. Det eneste, der er med AJ from the O, der er, at han kan huske sin gruppe. Ja. Det er lidt mindre han bare sådan, f*** den, der står med. Ja. Kan det godt være, at du har fire bare producer, ikke rapper? Ja, det er rigtigt. Ja, men han har en god stemme. Men jeg vil sige noget af Roddy Moy. Han har et chain med et R på. Det er dedikeret i hvert fald. Ja, ja. Er der en kongekrone ovenpå? Ja. På R'et? Okay. Købt i New York. Købt i New York. En jeweler. Vi kan også. Jeg tænker, vi skal... På Canal Street, okay. Den er svær, mand. Jeg tænker faktisk, at jeg alle sammen skal føre en freestyle eller et eller andet. Vælg lidt. Hvor mange bars har du tænkt dig at rap? Altså, mange linjer. Ja, mange bars. I tal. Tre linjer. Det gør man. Okay. Jeg er på vej på toppen, gennem dag og nat. Hvilket rim skal jeg? Som et jernbat. Mine rier, præcise. Min pistol er lat. Men det blev meget freestyle. Ja, ja. Jeg har aldrig hørt om nogen give tre bars før. Jeg vil sige måske fire, måske otte, måske seks endda. Tre, det afslører lidt, at man ikke har prøvet det før, der ved, hvad man snakker om. Okay, min pistol er lat. Hvad kender du til det liv egentlig? Jeg er opvokset i Nordvest. Okay. Hvad er det nok? Mamma er kolumbianer, og min dreng er de bavianer, skyder kun bananer. Og jeg har dem alle bag mig, og du ved, hvor vi far bruger det kun chikaler. Lad dem falde ligesom boom, nu prikker. Jeg er overhovedet pin nok, når de alle som stresser. Og ikke grin, du er ikke toiletter, for det er ikke fake kugler, og det er ikke nogen splatter. Hvad tænker du, kunne han for eksempel godt lægge en feature på en af dine sange? Men jeg tænker, at jeg allerede har lavet en sang med dem. Okay, ja. Runny Money, kom så. Det skulle vi ikke lidt mere fra så til her. Det men at vi, altså, nu sagde han lige, at han gerne bliver Runny Money. Jeg har gjort nok på dig. Ja, jeg vil komme. Skal du gøre a cappella, vil jeg bare lige sige, okay. Røven er kun god, hvis jeg kan se den foran. Og mit syn flimmer, for jeg champagne porn. Ved jeg tæt på blackout lang tid før, jeg tager tårn. Så sorry, at mit sex ring Michael Jordan. Du kan se, at jeg er en ener, jeg kan se, at vi ses senere.
Alle de replikker, kig hvordan du kigger. Siger ikke så meget mere, ved godt hvad du mener. Snakker ikke om movie, men vi smutter hjem og laver scener. For en splik dræber. Og hvor fuck har hun lørt at gøre det med sin læber? Hun er fuldt med i timerne, hun er en ægte stræber. Vil ikke gøre noget, hvis de andre gik skulle efterabe mig. Nej. Der var også en start og en slutning. Altså han vidste ligesom, hvad det var, han ville med det her, med det her vers. Ja. Og der var også nogle, der var nogle bars i det, som du ved, man kunne høre, at det var jo ikke første gang, han havde prøvet rap. Men mindre han også jollede for en. Har du jollet? Nej. No ghost rap. Han havde prøvet rap før i hvert fald. Om det så er hans egen rap, det er svært at sige, men han har prøvet det før. Apropos ghostwriter, så har jeg sgu lidt en ghostwriter. Det må jeg nok, men jeg kan godt, jeg vil prøve mit bedste. Okay. Hvem er din ghostwriter? Hvem er din ghostwriter? Han hedder Andreas. Hvad mere kan jeg sige? Har han skrevet det hele for dig, eller har du også været enormt? Det meste er det, han skrevet. Ja, okay. Er det også Andreas, der producerer det? Ja, det er min stemme, jo ikke? Det er min stemme. Bed mig om at stoppe på shoe. Nu er det dig, der tænder. Flækker munchies med dit beskidte hænder. Det er lige det, jeg kan huske. Og en tror, der vil sange. Du fandt ikke rapper der. Lækker munch med dine beskidte hænder. Det var ikke så meget, det var også bare det der sådan... Det er en fucking lang speech. Ja. En bar. Nej, jeg tror sgu ikke, det hjælper mig. Ja, okay. I undervurderer mig. AJ from the O. Jay, come on. For at være helt ærlig, så er jeg ikke særlig glad for freestyle, men jeg gør det heller ikke gratis. Så... Okay. AJ from the Oscar. Kan du ikke bare... Kan du ikke bare... Hvad med noget fra din sang? Altså, en af de sange. Jeg har ikke noget ud. Nej, du har ikke noget skrevet ned? Jeg har ikke noget ud endnu. Nej, okay. Ja, men det der med at ikke at freestyle for free, det er jo meget som rapper til at sige. Det gør bare svært at dømme ham, jo. Nej, du har ikke noget ud endnu. Nej, ikke som soloartist. Hvad med det med gruppen? Jo, der ligger... Kan du ikke bare rappe et vers fra en af dine sange? Nej. Jeg har ikke noget at gøre med gruppen længere. Hvornår spillede du op med gruppen? Halvandet år siden. Du har ikke lavet noget i halvandet år, eller? Nej. I hvert fald ikke noget ude. Men hvis jeg siger gruppenavn, så tror jeg, at nogen af jer har hørt. Mener du det? Ja. Så sig det. Shout out to TT. Okay. TT? Ja. TT. Jeg ved godt, hvad det er. Okay. Hvor godt blev det i år? Det er for personligt, men det skal du ikke tænke over. Han nævner TT. Nu begynder der at komme noget herop. Dem kan jeg jo godt huske. Jeg vil sige, dem er mellem Elmer og Little Joe. Ja, jeg kører det. Ja. Little Joe. Hvad er navnet? Nej. Hvad siger du her? Jeg stemmer sgu også på Little Joe. Nej, Joe. Men der er ikke meget bud. Hvad siger du her? Elmer. Jeg skal beholde Little Joe. Jeg stemmer Little Joe. Little Joe? Ja. Jeg bliver også nødt til at tage Little Joe. Jeg er ked af Little Joe. Den fornøjelse, du får for. Du får for. Cool. Anden runde. Nu vil vi spørge lidt mere dybdegående ind til. Hvem er jeres yndlingsrapper i Danmark? Hvad er det, hvad kigges? Yndlingsrapper i Danmark? Ja, den må Gilly løbe med. Okay. Jeg gør lidt Dima. Noah Carter for ham. Han er bagste, hvad skal jeg sige? Han kunne sige Jesus, han sagde Noah Carter. Nej, men det var også en meget rapper-taker til ja, at ja, det er ja. Jeg må gå med Hans Philip. Okay, også det er stilet. Okay, det giver altså absolut ingenting. Det giver ikke noget. Det var også et lortet spørgsmål. Det kunne man jo spurgt alle. Det kunne man også spurgt... Sorry, det var lort. Kan vi stemme en dommer ud af? Hvad er det billigste sted, I har spillet? H.C. Andersen Festival. H.C. Andersen Festival? Det er ordentligt. Okay. Makes sense. Hvorfor? Det ved jeg ikke, så det er jo dem, der ikke er på ude. Tænd hos andre. Ikke endnu. Snart. Jeg ved ikke, om I kender hende. Jeg har spillet til Denise Klarskov Sommerfest. Denise? Hvad f*** er det? Okay. Jeg har faktisk spillet til dem en gang også. Okay, så det er sådan en rammer ting. Jeg ved, det er en ting. Altså, der hun er tydelig og... Altså, jeg ved ikke, hvad man kalder dem. Hun er lavet. Hun er dog. Adult industry, ja. Hvad siger vi? Ja, det er et par stykker steder, jeg har gjort det, men det vildeste, jeg har gjort i forhold til publikum og crowded, og det må være dansebar i Roskilde, synes jeg. Okay, fanden. Okay. Jeg har lige et spørgsmål. Kan der være flere? Ja, der er flere rapper. Jeg er sådan imellem to lige nu, der går. Der kan ikke være flere, nej. Det er jo det, der er på min video. Ja. Og rent og lige når I går i studio,
Hvad er sådan, hvilken stemning skal det være? Hvilken producer skal I? Har I sådan nogle ritualer når I studiet? Gode vibes, drengene. Ja. Er der mange i studiet? Mange drenge i studiet? Nej, helst ikke. Gode vibes, drengene. Han skal ikke være bare drenge. Jeg vil tage hjem til min ven Andreas. Andreas igen. The goat Andreas. Og så hygger vi lidt. Wow. ikke jeg kan ikke lide sådan noget der, når det er fest. Jeg kan godt lide at vide, hvad jeg skal. Så okay. jeg får et beat, måske skriver, så ved jeg stadig, ligesom, har forberedt. Jeg skal bruge 2 timer i dag på det her. Har du en fest på beat, hvor du bruger? Jeg har en, der hedder Benz, og så har jeg en, der hedder Farfar. Farfar? Og Farfar, det er man sgu bedre. Er det ikke ham, den skal? Ja. Er det ikke ham, der lader mig rulle dig? Ja. Farfar? Er det ikke ham, der ligner Johnny Gade? Hvor ligger Farfar og studien? Det ligger i Søborg. Der er 2, men... Den har 2. Hvor ligger det andet henne? Amager. Hvor henne på Amager? Er det rigtigt? Benhår, mand. Benhår. Det blev sgu lidt specifikt. Altså, jeg synes, at han jeg prøvede ligesom at gå til ham og spørge ind til adresserne. Og det var næsten så specifikt, at jeg faktisk var solgt. Men igen, det kan godt være, at det her lige på det. Det kunne godt være, at han er bare lige for at vide. Det kunne også være, at det er farfar fan. Det kunne være farfar. Nogle farfar fans. Jeg kan godt lide at arbejde modrettet, så det er for mest bare mig manager, producer også, og medproducerer det, så det bare sig af, ikke? Men der er selvfølgelig også plads til hygge en gang imellem, så sammen lige alle drengene med. Ja. Hvordan skriver I bedst? Altså, er det når I er ude en tur, I skriver bedst, eller er det i studiet? Altså, hvor får I jeres tekster fra? Når jeg er ude at løbe en tur, når jeg laver mad, når jeg er oppe og træne i fitness, så hører musik. For det meste instrumentals, så jeg kan... Skriver du så ned, når du får noget på hovedet, eller? Ikke hvis jeg er i gang med at tage... ja, så skriver jeg det ned med det samme, fordi at, jeg glemmer tit ting hurtigt, så hvis jeg tænker på en måde, så kan jeg blive ind efter 5 minutter, hvis jeg ikke skal. Så skriver jeg det ned med det samme. Jeg skriver ikke så meget, faktisk. Jeg skriver måske en gang hver tredje uge, så skriver jeg 3 sange. Så okay. Hvis jeg får inspiration et eller andet sted... Ja. Er det meget eller lidt, hvis jeg vil? Det er meget forskelligt. Det er også det derfor det her spørgsmål er så svært. Jeg tror også, hvis jeg samler. Hvad gør du? Jeg tror, jeg læner mere hen mod her, end hvis jeg også sådan der, det er random, at jeg går en tur og løber en tur i studiet. Det er bare det er lidt random. Ja, okay. Men jeg kan godt, du ved, der er også nogen, der bare sådan der. Altså der er bare... Jeg lapper det forskelligt. Det er det, alle lapper det forskelligt. Så jeg skriver sådan der små ting, for eksempel en bar, jeg har, og så har jeg måske en liste, en note med 9 bars. Altså der, hvor jeg tænker, okay, det er gale bars. Og så samler jeg det. Det gør jeg også. Ja, okay. Jeg tror godt, I kender mit svar. Jeg gør Andreas, tror jeg. Ja, det er Andreas. Vi skal ringe. Surprise! Studiet udelukkende. Kun i studiet. Bro, fuck, jeg ved ikke, hvorfor jeg slår dig hjemme. Jeg behandler musik som mit arbejde, så når jeg bevæger mig ud af studiet, så... Du må lige spørge noget, lever du af det? Nej, det gør jeg ikke. Det er svært at arbejde, så kan man sige. Ja, det er stadig en hobby. Jeg har et spørgsmål. Du er så fuldtids rapper. Hvad laver I andre ved siden af? Hvad laver du ved siden af? Kundeservice. Okay. Hvad laver du? Jeg arbejder i Kvickly og går i skole. Okay, lige har sådan lidt. Hvad laver du? Skole. Okay. Men du er i studiet 4-5 timer om dagen? Ja, det... Okay. Nå, hvad læser du? Erhvervsjura. Okay. Det er tungt. Nej. Nej. Fraværsprocent er meget højt. Det er en joke. Runden er slut. Vi skal til at stemme igen. Jeg synes, du er lidt ved. Hvad ser du? Jeg ser Elmer. Ja. Eller Andreas, ja. Eller Andreas. Ja, jeg er med på Elmer. Ja, jeg er også på Andreas. Tak for det. Time to go. Vi skal have noget lidt mere detaljeret ud af, hvad jeg siger. Jeg føler ikke rigtigt, at man sådan helt ved, hvor I er sådan artistmæssigt. Kan måske sammenligne jer lidt med en dansk kunstner? Det er en subgenre. Eller en... Ja, eller en udlandsk, hvis det er. Lille Dirk. Jeg føler ikke, jeg kan sammenligne det med noget, fordi jeg laver mange forskellige ting. Lige nu så laver jeg meget afro beat, faktisk, fordi jeg arbejder sammen med farfar. Runny Money kunne fandme også godt være en, der havde ydet sig ekstremt meget på. Ja. Men Nina altså også, det der med afro, så kommer farfar ind. Det har allerede med farfar. Det er også lidt summerende. Ja, det er også lidt som om, han har lidt for meget at vide. Det er meget specifikt at være sådan farfar. Jeg var sådan der, jeg tænkte, damn. Afro? Nej, jeg tænkte, damn, afro, cultural appropriation, det kan jeg ikke. Men så viste han mig, at det var cultural appreciation. Det kan man godt, you know? Sådan der. Ja, det kan man. Og efter noget tid, du ved... Nej, fordi det er bare sådan der, det er derfor, at det er det, jeg laver nu. Men, sådan der, mit hjerte er hiphop og sådan der pop. Okay, Rolly, hvor mange projekter har du lavet?
Altså, sådan er udgivet. Ja, ikke altså, jeg har udgivet under tre navne, men i det her navn, Run Money, der har udgivet en EP på engelsk, og så har jeg udgivet tre danske sange, og jeg har lige udgivet den tredje. Okay, kan du nævne titlen på dine tre seneste singler? Ja, det kan jeg godt. Den første, det var Selvtillid, og den anden, det flyver, og den tredje, det er det, jeg fortæller mig. Titlen på de sidste tre? Ja, det er de sidste tre, det er dansk. Det er sang. Ja, nutid, ja. Nu her, og så. Okay. Det er meget hårdt det her. Det er bare en stor ham der. Ja, jeg synes, det er svært. Ja, jeg synes, det er svært med AJ from the old. jeg er kommet til et punkt, hvor jeg er sådan, AJ from the old. Nej, men det tror jeg heller ikke. AJ, han vil ikke sige en sang, han har udgivet. Han vil ikke rappe noget. I starten var det charmerende minut lidt sådan, hvor ja. Nu tror jeg bare, han leger. Kommer slet ikke til at rappe i videoen her. Nej. Altså det eneste sted, hvor jeg er tvivl om det liv, det er, når du siger, du er fuldtidsrapper. Hvordan gør du penge? Ja, altså det er på stream, Spotify, det er Spotify. Altså, det er ikke det, jeg lever af. Det er mere, når jeg skal ud og optræde. Ja. Er du fra Roskilde også? Nej. Hvor du er født og opvokset her på Slud. Er man sådan? Har et deltidsjob i Jack & Jones. Okay. Det er ikke på et tidspunkt. Bare en del 8 timer om ugen, så har jeg så ikke weekendvagt, så jeg har tid til at komme tre weekend. Men jeg er lidt lærm. Ja, jeg synes, der sker noget her. Ja. Jeg skal stille et eller andet spørgsmål, der kan teste dig. Vi får, altså... AJ får noget til Superdag. AJ from the O, han doing too much. Altså, han har solbriller på indenfor, gider ikke tage dem af der. Det kan ikke være rapperen. Vi har en sang ude med TT, Different Season. Den har 100 plus. Different Season kender jeg faktisk ikke. Er med på den? Kan du genkende en stemme, hvis der er rapperen? Different Season. Okay. Men jeg kan simpelthen ikke erindre, at jeg har set dig. Der er ikke musikvideo med til den. Hvis jeg tager på den, så vil jeg... Altså, det er sgu ikke vores skyld, hvis jeg tager på den her. Jeg synes klart, at jeg kommer lige her til Superlag. Ja, AJ for the O, absolut. Han skal overbygge mig. Og nu tager han Superlæn af. Jeg tror, han har svaret. Har I været i studie med en kendt artist? Samlet ikke. Jeg har været Ari Ari, Milbo, Lamin. Med Ari Ari og Lamin, det er for at skabe kontakter, ikke? Så man ligesom også skal komme højere op end de der 100.000 der. Hvordan fik du fat i det? Jeg kender Milbo, han er en af mine gode venner. Ja. Og han er meget inde i gamet, så det er ham, der ligesom har hjulpet mig. Til at få fat i Ari eller nu. Ja. Hvornår var det studie med? Det var lidt før corona, 2018. Okay. Vi er tilbage til Roskilde. Ja, ja. Vi er i hvert fald nemmere tilbage. Det kan godt være, at han også... Men kunne det godt være, at han har været rapper, ja. Ja, præcis. Men det er jo også lidt unfair, så... Eller så er det sådan, at gæld rapperen, han har været rapper. Du kunne blive kendt. Du kunne få en masse bitches og alt det der shit. Det kan ikke være der. Men på en eller anden måde må du have en kærlighed for gamer. Ja. Kan I ikke lige forklare lidt sådan, hvad er det, I elsker ved rap? Altså, der er to ting i det. Jeg har spillet violin, siden jeg var 2 år. Til jeg var 13, og så har jeg kun holdt sådan 2 års pause for musik, men jeg har altid været musikalsk. Det, der fik mig til at rap, det var, at jeg var sådan måske 11 år, og jeg sad i min fars bil, og så satte han Gorgeous på, fra My Beautiful Dark Twisted Fantasy, Kanye West. Så tænkte jeg, fuck, det er det sygeste, jeg nogensinde hører. Det bliver nødt til sådan der. Jeg bliver nødt til at... Jeg bliver nødt til at lukke det. Jeg har også tatovering, skal se. Okay. Ronny, han er legit. Han har tatoveret Kanye West album der, kender sangene og sådan der. Så sad et par drenge på efterskolen, 2013, jeg ved ikke, om I skal have et årstal, men der sad vi faktisk og så en YouTube-video med dig, hvor du ser den. Nej! Hvor du sidder med Chili og Benny Jank, tror også var det. I sidder i en bil, så bare freestyler. Jeg synes, det er så fedt, men det skal jeg også øve mig på. Så har bare fulgt jer siden med, hvordan I voksede og... stå på scener, så tænkte jeg, det skal jeg også op med det her. Det er et godt svar. Alle de to svar, så synes jeg, det andet var mere sådan... Men det andet var måske også lidt mere sygt. Det var for tårligt, var det? Ja, eller det var i hvert fald bare meget sådan... Men det er også nemt at trække. Det er nemt at trække. Jeg ved det ikke. Det er 50-50. Alle poeterne bliver rapper. Jeg laver lidt sang, jeg tager det i studiet og sådan noget der. Hvad er det, der gør... Hvad er det, der gør jer specielt? I må have et eller andet ting, og det her bringer jer til bordet i rapgamer. Hvorfor sker man det? Det behøver man jo ikke at have. Så du synes, at du ligesom er der? Nej, men det kan godt være, at man synes, at man er sammen til bordet som en eller anden. Men det kan godt være, bare kan lide at rap. Altså. Ja. Ja. Bliver I ved med at rap, hvis det aldrig nogensinde bliver større, end hvad jeg er nu? Altså, jeg har lyst til at sige ja. Altså, det har jeg. Men jeg tror, den genre musik, jeg laver, er ikke det, jeg lytter til. Jeg laver måske det slags musik, jeg lytter til i 2018. Det er det, jeg laver nu. Men altså, sådan her, min hjerne er sådan her, mange år frem, så jeg lytter til
alt muligt andet, du ved, jeg aldrig selv vil lave endnu, så det kan være, at det er sådan noget, jeg laver om 10 år måske. Jeg føler det ikke, det kan sådan der. Det kan ikke stoppe, det er sådan rent ud, det kan kun udvikle sig, ja. Jeg hørte ikke, det jeg mener. Så svaret var, jeg er ikke sikker på, at jeg rapper, hvis det ikke bliver større end det. Jo, 100%. Jeg er bare ikke sikker på, at det bliver sådan der, jeg kun rapper, så kan det være, at jeg også producerer og sådan der, laver alle mulige andre genre type shit. Så jeg nu er 26 år. Jeg har ikke nogen uddannelse, fordi jeg har valgt musik fra barns ben af. Så også barn på vej, så pt. Tillykke. Tak. Så lige pt, så er det jo man får tid, ikke? Men altså, jeg tænker, at mit barn bliver lidt ældre, og det kan passe sig selv, og kone derhjemme ikke er så stresset, så er jeg også mest. Ja, men jeg tror måske, vi lige fik svaret der faktisk. Fordi jeg tror måske, at svaret faktisk var, at han måske allerede har taget beslutningen inden han turner det her, fordi han skal have et barn, og så er stoppet med at rappe nu måske, eller lagt det på hylden. Så tidligere rapper. Tidligere rapper. Og måske stadig producer, fordi som man også siger, når tiden kommer til det, så vil han tage med i studiet, men det kan være en lige nu har lagt det på hylden for lidt, så vi har ikke, kan ikke den. Jeg har ikke lagt det helt på hylden. Jeg skriver stadig hver dag, jeg har mikrofon derhjemme, jeg indspiller i, får idéer og laver demo. Men hvem er så rapperen? Willy, hvad siger du? Hvem stemmer du ud i dag? Har Willy været her i dag? Casey spørger selvfølgelig ud til, om jeg overhovedet har været her i dag. For at være ærlig, så ikke rigtigt. Ja, jeg synes, at Ronny Money virker for meget som en producer for mig. Jeg ved det ikke. Jeg tror, jeg stemmer dig ud. Han havde en lidt bedre historie med, hvorfor han gerne ville fortsætte med rap. Jeg føler meget, no Ronny Money snakker. Det er som om, han snakker med sygt meget sådan musik-tilsæt til det. Ja. Kan I mene? Den er super svær. Jeg stemmer dig ud. Jeg tror, jeg stemmer på Ronny Money, altså, at det er ham, der rapper. Ja. Kun grundet, at jeg tror måske, at jeg følte, jeg fik svaret før, at du sagde, at du er et barn på vej, og du måske lige har lagt det lidt på livet. Det vil sige, hvis der er én mere stemme på, at han vil, så nu. Man, jeg finder så. Ronny Money er rapper. Sådan afgjort, ikke? Stemmer sig. Jeg må gerne få lov til at stemme på dig. Så stemmer jeg også imod lige hjemme. Lige meget. Ja, det er vi rundt. Okay. Det var simpelthen det, og nu skal vi have deltagerne igen. For der er altså kommet. Det er jo sandheds team nu, hvor vi skal finde ud af, om vi har gættet rigtigt eller ej. Så derfor må den rigtige rapper gerne træde frem nu. Money, Ronny, Bunny, Lani. Jeg er 100% sikker på, at vi har den rigtige. Altså, jeg tror sgu, vi har ramt rigtigt det her. Det må være. Yeah! Vi er tilbage. Det var no-brainer. Yes. Jeg vil sige, det var mere mig, der gættede den Søndergaard, så vi er stadig tilbage til Søndergaard, ikke ved noget om rap. Min sang har været med i Nietzsche. Min? Ja. Hva? Noget, så tror jeg, han kom det. Er din sang været med i hans video? Ja, hvordan? Hvad, altså, i den outro? Hva? Okay. Nå, fuck det nu. Hvad er det nu? Nej, vent lige. Fuck, det skør. Hvad? Hvordan kan du ikke vide det? Word for dobbelt, som han. Vent lige, hallo, jeg ved ikke skid. Jeg ser på videre lige nu. I hvilken outro? Oh my god. Jeg ved det ikke, der var sådan en send og går lol. What? Sorry, altså. Redigere mig selv. Come on now. Men du ser dem vel? Nej, jeg ser sgu ikke. Du ser dem ikke, hvis der sker et andet fuck. Nej, sgu da. Det stod der på mor. Ja, jeg er fandme ikke rapper. Okay, hvem er Andreas? Det er min gode ven. Laver han musik? Nej. Nej, i hvert fald ikke seriøst. Jeg har prøvet at jagte rap-drømmen, men jeg synes faktisk, at producer-vejen den var mere spændende. Det er det, jeg sagde. Ej, prøv at se, det må ikke give. Lil Joe! Lil Joe. Det er sgu nok rapper fra. Fornøjelse. Tak for, at du kom med. Fornøjelse, du gør dig noget. Den er ikke noget sagt, der er ikke. Okay. Jeg må gerne sige noget. Fornøjelse, Lil Joe. Jamen lige folk forklare, hvad vil du sige? Nej, ikke så meget til. Tak for det, som måde. Vi ses. Fornøjelse til Olli. Her til sidst vil jeg lige påpege, at vi fik slettet vores lydspor på vores mikrofoner i dommerpanelet, så der derfor har været lidt problemer med lyden. Jeg beklager rigtig mange gange, og hvis du alligevel ikke har lagt mærke til det, så vil jeg bare sige en absolut fornøjelse, at du så med hele vejen til enden.